Vi skal selvfølgelig igennem nogle flere eksempler, hvor vi arbejder med Pythagoras læresætning, og det gør vi i den her video. Det handler om at øve sig i sætningen. Og lad os sige, at øh, vi har en retvinklet trekant. Lad os sige, at øh, lad os sige, at den her side skal være syv. Jeg skal lige tegne den ordentligt. Den er ikke fantastisk, men det er en ret vigtig trekant, siger vi. Den her side er 7, og den her side er 6, og vi vil finde længden af den her side. Vi har lært, at vi først skal finde hypotenusen. Her er den rette vinkel, og siden modsat den er hypotenusen. Vi skal altså finde længden af hypotenusen. Vi ved, at 6 i anden plus 7 i anden er lige med hypotenusen i anden. I Pythagoras læresætning er C lige med hypotenusen, vi bruger også C her. Det er lige med C i anden. Så det er altså 36 plus 49, er, 40, er altså lige med C i anden. 36 plus 49, er 40, det er 85. 85 er lige med C i anden. C er altså lige med kvadratråden af 85. Det sværeste er næsten at reducere det her rodtegn. Kan vi faktorisere 85, så det bliver et produkt af et kvadrattal og et andet tal? Altså, 85 kan ikke divideres med 4. Det kan heller ikke blive divideret med 16 eller andre multiplum med 4. 5 går op i 85, men 5 er ikke et kvadrattal. 85 kan nok ikke blive faktoriseret til et produkt af et kvadrattal og et andet tal. Måske er det ikke rigtigt, men du kan selv prøve at løse det. Det her det er dog vores svar. Svaret her er kvadratroden af 85. Og vi kan prøve at estimere, hvor meget det er. Kvadratroden af 81 er 9, og kvadratroden af 100 er 10, så det er altså et eller andet sted imellem 9 og 10, og det er nok tættest på 9 det giver altså 9, noget. Og det giver faktisk god mening. Den her side er 6 og den her er 7, og så 9, noget passer meget godt. Okay, lad os lave en øvelse mere. Og jeg tegner lige en trekant igen her. Og trekanten her, den er retvinklet. Og lad os sige, at den er 10, og den her er 3. Hvor lang er den her side? Lad os først finde hypotenusen. Vi har vores rette her, så siden modsat den er hypotenusen, og dermed den længste side. Den er altså 10. 10 i anden er lige med de to andre sider i anden. Det er lige med 3 i anden, og lad os kalde den her A, plus A i anden. Det her det er 100, det er lige med 9 plus A i anden, eller A i anden er lige med 100 minus 9. a i anden, det er lige med 91. a er altså lige med kvadratroden af 91. Og det her, det kan vist heller ikke forkortes mere. 3 går ikke op i 91. Men måske 91 er et primtal, det, det er jeg faktisk ikke sikker på. Men vi er vist færdige med øvelsen nu. Lad os prøve en til. Her inkluderer vi et ekstra trin for at gøre det lidt forvirrende. Ellers bliver det alt for let for dig. Og lad os sige, at vi har en trekant igen, og den tegner vi her. Vi har kun med retvinklede trekanter at gøre. Man må aldrig nogensinde bruge Pythagoras læresætning på andet end retvinklede trekanter. Og det her, det her det er den rette vinkel vi ved at det her er en retvinklet trekant og vi ved at længden af den her side er 5 og den her vinkel er 45 grader. Spørgsmålet er så, kan vi nu finde de to andre sider? Vi kan ikke bruge Pythagoras læresætning i første omgang, fordi vi der skal kende to af trekantens sider for at finde den tredje. Og her kender vi kun en side i den retvinklede trekant. Vi kan altså ikke finde de to andre så let. Måske kan vi bruge den her viden om vinklen på 45 grader til at finde en anden side, så vi nemlig kan bruge Pythagoras læresætning. Vi ved, at vinkelsummen i en trekant er 180 grader. Eller, vi skulle i hvert fald gerne vide det på nuværende tidspunkt, at vinkelsummen i en trekant er 180 L, er det i hvert fald min skyld. Det har vi snakket om i mange tidligere videoer. Lad os finde vinklerne i den her trekant. Vi ved, at de tilsammen skal give 180 grader. Vi kan altså bruge det til at finde den her vinkel. Vi ved, at den her vinkel er 90 og den her 45, så lad os kalde den her vinkel for x. Vi siger, at 45, 45 plus 45 plus 90 plus x er lige med 180 grader. Og det kan vi gøre, fordi vinkelsummen i en trekant altid er 180 grader. Og nu skal vi isolere x. Vi har 135 plus x er lige med 180. Vi trækker 135 fra på begge sider. Vi har x er lige med 45 grader. Det var interessant. x er også en vinkel på 45 grader. Vi har altså en vinkel på 90 grader og to på 45 grader. Og nu skal vi bruge en anden regel i geometrien. Det er en regel, der ikke ligesom Pythagoras læresætning er opkaldt efter en kendt matematiker. Den her den har vist faktisk ikke et navn, men lad os se på reglen. Vi har en trekant med to ens grundvinkler. De her vinkler er ens, de er begge A. Og så vil siderne, som de to vinkler ikke deler, være lige med hinanden. Så vil siderne, som de to vinkler ikke deler, være lige med hinanden. Vi vil altså vide, at siderne, de ikke deler, er lige med hinanden. Måske har den her regel et navn, men du er velkommen til selv at lede efter, hvis du vil. Okay, vi er dog nået ret langt uden et navn for reglen. Reglen giver mening. Hvis vi ændrer på en af de her vinkler, vil sidelængderne også ændres. Det vil ikke kun lade sig gøre at have to forskellige vinkler her og to ens sidelængder. Omvendt kan vi se, at hvis de her vinkler er ens, vil sidelængderne også være det. Hvis vi ændrer på en af sidelængderne, vil vinklerne også blive ændret. De vil ikke længere være lige med hinanden. Og det kan du selv tænke videre over. Vi skal dog vide nu, at hvis to vinkler er ens af de sider, de ikke deler, også lige med hinanden. Og husk, at det er siderne, de ikke deler, det er trekantens ben. De to sider vil være lige med hinanden. Okay, vi har altså et eksempel, hvor vi har to vinkler, der er lige med hinanden. De er begge 45 grader. De to vinkler deler den her side. De to vinkler, de ikke deler, vil være lige med hinanden. De vil have den samme længde, den her side, altså lige med den her side. Og måske tænker du, aha, lige nu. Det vil være fint. Den her side er lige med den her side, som vi kender længden på. Den er 5. Derfor er den her side også 5. Og nu kan vi bruge Pythagoras læresætning. Vi ved nemlig, at det her er hypotenusen. Hypotenusen. Vi kan altså sige, at C eller hypotenusen i anden er lige med 5 i anden plus 5 i anden. Og det er det samme som 50 er lige med C i anden. Og nu har vi C er lige med kvadratroden af 50. 50 er 2 gange 25, så C er lige med 5 kvadratrødder af 2. Okay, interessant. Der har vist været rigtig meget information i den her video. Du kan altid starte videoen forfra, hvis du er forvirret. I næste video skal vi snakke mere om den her type trekants. Den ser man meget i geometri og trigonometri. Vi kalder det en 45-45-90 trekant. Det giver mening, fordi vinklerne er 45-45-90 grader. Vi skal se på en hurtig måde at finde de andre sider på, hvis man kender en af siderne. Forhåbentlig har det her ikke været alt for forvirrende. I hvert fald så ses vi i næste video.